Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Morten Wieghorst, først og fremmest tillykke med nyt job, og velkommen her til Aarhus. Hvad har fået dig til at sige ja til jobbet som cheftræner i AGF? Tak for det. Det har projektet i det her, og en ledelse, som rigtig gerne vil knytte mig til, fordi de ved, hvad jeg står for, og igennem samtaler er vi blevet klogere på hinanden, og de har overbevist mig om, at det her det er en ny start, og det er forhåbentlig starten på noget stort. Det har vi i hvert fald planer om at skabe. Jeg glæder mig meget til at trække i samme retning som en masse gode mennesker. Der er nogle åbne poster lige nu, men vi arbejder hårdt på at få dem besat. Så jeg glæder mig egentlig. Jeg for min del glæder mig til at komme i gang og selvfølgelig at møde spillerne og få lov at arbejde med dem. Og så dernæst komme i gang med at spille nogle fodboldkampe og vinde nogle. Kan du prøve at sætte nogle ord på de udfordringer, som du og klubben står overfor her i den næste tid? Ja, det kan jeg godt. På den korte bane er det selvfølgelig at forsøge at opnå oprykning i første forsøg, og det er ikke bare nogen formalitet, det siger statistikkerne jo, hvis man kigger på dem. Det er under 50%, der rykker direkte op, hvis man kigger på de sidste 10 år. Og vi ved også godt, at der er mange hold, der rigtig gerne vil slå AGF næste år, endnu er det Betligaen. Så det skal vi være forberedt på, at det bliver ikke nogen dans på roser. Det skal det heller ikke være. Vi skal arbejde hårdt, og vi skal arbejde i samme flok, og lige præcis det er udfordringen på den korte bane. På den længere bane er det selvfølgelig at skabe noget, der er bæredygtigt både på og uden for banen. Og udover at det blev til nedrykning, så er der rent faktisk rigtig mange gode ting på vej uden for banen, som er blevet skabt i en svær tid. Kan vi få spillet med og få et udtryk på banen, som skaber resultater, jamen så tager vi det næste skridt. Og så får vi kigget på alle aspekter, ikke mindst talentudviklingen, hvor at der også er kæmpe muligheder i en klub som AGF. Til pressemødet, der snakkede du lidt om spillestil og systemer. Hvilken spillestil vil man komme til at se her på stadion næste sæson? Men jeg kan godt afsløre, at jeg vil arbejde meget med bolden. Altså et hold, som kan holde i bolden, som kan ikke bare tænke på possession for possessions skyld, men kunne spille fremad og kunne spille på modstanderens halvdel. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Og så er der nogle andre aspekter, som jeg selvfølgelig allerede nu har analyseret på AGF's spil sidste år. I forhold til, hvad gør vi, når vi ikke har bolden. Og der vil man forhåbentlig også se en forskel, men det vil være forkert af mig at stå og love alle mulige ting nu og her, fordi de første, der skal vide det og høre om det, det er selvfølgelig spillerne, og vi skal arbejde med det på banen. Og så vil du forhåbentlig og formentlig se et udtryk på banen, som gør, at du kan sige, jamen, det ser rigtigt ud, og faktisk vigtigst af alt, det får os til at vinde nogle fodboldkampe igen. Og så er der jo specielt én ting, som fansene er hungret rigtig meget efter, og det er mål. Hvor skal de komme fra? Jamen, de skal først og fremmest komme fra angriber. Det siger sig selv. Du skal have nogle angriber, som scorer mål. Og jeg tror ikke, jeg fornærmer nogen ved at sige, det var selvfølgelig en mangelvare her i foråret. Men jeg vil ikke se så meget bagud. Jeg kan påvirke det, der kommer til at ske i fremtiden. Sådan rent overordnet, så siger jeg, at spillere på de offensive positioner, det er dem, der skal især bidrage med mål. Du kan ikke lægge det hen ind på en mand. Det er dejligt at have en topscorer, som kan score 15-20 mål om året. Men i bund og grund vil jeg gerne se alle spillere på offensive positioner bidrage med mål og afgørende aktioner. Så det er egentlig det, der vil være mit mål at arbejde med. Et ny klub, det betyder som regel en ny tilværelse. Betyder det, at du og familien flytter her til Aarhus? Ja, det gør det. Det gør det. Vi glæder os. Glæder os til at flytte til byen. Jeg kender den lidt i forvejen og har været her nogle gange, og jeg synes, det er et dejligt sted. Så det har jeg slet ikke nogen betænkeligheder ved. Og så lige til sidst, hvad er kriteriet for, at det her samarbejde det skal lykkes? Altså du mener, hvad er de ting, vi skal indfri, de målsætninger? Jamen i første omgang, som jeg sagde, på den korte bane er ambitionen at rykke op. Det er en kæmpe ambition for os alle. Spillere, trænere, ledere, fans, ikke mindst. Og på den længere bane er det at skabe noget bæredygtigt, sådan så at når vi rykker op, at vi så kan nærme os
den gode ende af Superligaen igen og gøre det over en stabil overræk, så vi ikke igen står om nogle år og snakker om oprykninger og nedrykninger. Det må være det første mål.